Hej og velkommen her til min kanal. Jeg er på vej til Aulum for at køre lidt motocross. Der er nogen, der har efterspurgt lidt. De gerne vil se, at jeg kører lidt på min crosser. Så her får jeg lov at se lidt. Yeah.
Og jeg er kommet hjem. Jeg har haft en helt fantastisk dag på min crosser. Det er altså 2 år siden, jeg har kørt sidst, så jeg håber, I synes om det her lille klip her med, hvor jeg har kørt det på min crosser. Så håber jeg, at I vil følge med her på kanalen ved at klikke på den lille logo heroppe. Jamen ellers så er der jo bare at sige tak for denne gang, og vi ses ude på sporene.